Fra vi åbnede kl. 10 og så til klokken den er 2, der har vi fået 637 kilo tøj ind. Og det fylder jo godt op her i butikken. Og der er over 50 sække, så det er rigtig, rigtig flot. Jamen, vi håber på, at vi kan samle mere ind end sidste år, som var 5 ton. Det kunne være rigtig fedt at samle 6 ton ind. Så det satser vi på. Jamen, når man afleverer det her hos os i Odense, så kommer det ud i vores sortering, hvor vi sorterer butikstøjet fra, som bliver solgt i enten her på Vesterbro eller nede på Fjordsgade. Og resten bliver sendt til vores central i Horsens, hvor det bliver sorteret igen, hvor der igen er noget, der bliver taget fra til butikstøj, og så bliver det solgt til opkøbere eller bliver brugt til nødhjælp. Jamen, beskidt tøj og vådt tøj, det kan vi ikke bruge til noget, men ellers så kan vi bruge alt andet tøj. Også selvom det er gået i stykker og er hullet, eller der er en lynlås, der mangler eller noget, så kan vi sagtens bruge det. Det kan man sagtens. Vi tager glad imod det hele. Det vil jo så ikke blive solgt i butikkerne, men så bliver det brugt til noget andet.